Jeg hedder Claus. Jeg er 55 år. Arbejder i et godt firma. Bare i Klostrup. Bedste er at være klar job, ambassadør dør. Det er at komme ud og møde andre mennesker, der er pensionister. Jeg kommer ud og hjælpe dem. Hvis I vil høre mere om klar job, så ring til mig.